Vi vil nu udføre et bevis for delvis integration, som har følgende sætning her. Delvis integration, som også bliver kaldet partiel integration, er en integrationsmetode, hvor man har produktet af to funktioner, der så skal integreres, som vi ser her. Og så er det så stamfunktionen til den ene funktion, ganget med den anden funktion uændret, minus integralet af stamfunktionen, ganget med differentialkoefficienten af den anden funktion. Og her gælder det så, at vi antager, at f og g det så er kontinuert og differentiable funktioner med stamfunktionerne store f og store g, samt afledte funktioner f-mærke og g-mærke. Og så antager vi så, at g er kontinuert. Delvis integration det bliver anvendt, når man vil bestemme en stamfunktion til et produkt af to funktioner. Og når vi skal bevise det, så benytter vi os så af produktreglen, som vi så lige kort vil fortælle om. Og produktreglen siger, at hvis vi har to differentiable funktioner, f af x og g af x, her, så er produktet af disse to funktioner differentieret lig med funktionen f differentieret, ganget med funktionen g, plus funktionen f af x ganget med funktionen g differentieret. Og den her sætning kommer vi så til at benytte for at lave beviset. Først differentierer vi så produktet af store f af x og g af x, som vi ser hernede. Og vi benytter så den ovenstående formel, hvor så vi siger stamfunktionen differentieret ganget med funktionen g plus stamfunktionen ganget med g differentieret. Og hvis vi så differentierer vores stamfunktion her, så får vi så f af x, som vist hernede. Det der vil ske som det næste er så, at vi gerne vil integrere den venstre side, som vi ser her. Og derefter vil vi så gerne integrere den højre side, fordi man kan ikke integrere den venstre side uden at integrere den anden side af lighedstegnet. Så vi vil så få stamfunktionen gange g af x, hvor vi vil få integralet af f af x gange g af x med hensyn til x, plus integralet af stamfunktionen af gx differentieret med hensyn til x. Det der så vil ske efter er, at vi godt vil have dette til at passe med dette. Og det vil ske ved, at vi flytter det sidste led her og putter det over på den anden side af lighedstegnet. Så vi får stamfunktionen gange med g af x minus integralet af stamfunktionen gange g af x differentieret med hensyn til x lige med integralet af f af x gange g af x med hensyn til x. Og vi har så hermed bevist delvis integration.